Bukkejagt på Krogård. Så er det i dag den 14. juni. Jeg har min svigersøn Simon med på bukkejagt. Og her for 5 minutter siden, der har vi skudt til en buk. En lille buk, men en speciel buk, tror vi. Ude i noget højt græs, som I kan se. Så vi er meget spændt på, hvor den er, og om den er derude. Vi skal sådan godt 100 meter ud, så vi prøver at gå ud og kigge. Vi har siddet inde under træet, ja. Nu prøver vi at gå herud af. Og så det her er der gået en rå lige forbi Simon og mig. Meget tæt på os. Og så får den færd af os, og så løber den derude i græs. Og lige inden mens den løber ud, så kommer den op. Om han lå i græsset derude, det har han nok gjort. Og så løber han lidt rundt med råden og prøver at sigte på den et par gange. Men den summer røven til. Og da den kommer op på siden, så spiller det. Ja, vi må se, hvad der sker, når vi kommer herover. Det er fra dig. Nej, det er godt fra dig. Ja, i hvert fald herovre, ja. Den er fuldstændig død. Ja. Den er sgu da flot. Tillykke, nummer 61.